revolution i 1536, og der skal ikke være nogen med en anden tro i Danmark efter 1536. Nu har vi endelig fået katolikkerne til side, så skal vi altså passe på, at vi ikke får forurenet den lutherske lære. Så jøderne, de bliver lempet ind, en og en næsten. Hvad skal jeg gøre? Gør jeg noget galt? Det er den her støj der, den forstyrrer. Ja, hvad gør vi? Jeg skal prøve at se, om jeg kan stå lige så stille, men det kan jeg næsten ikke, fordi jeg har undervist det her. Prøv at trække længere ned. Okay. Ja, det kan være det bedre. Lidt længere ned. Ja, godt. Det er godt, du allerede er der med din hjælpende hånd. I 16- og 1700-tallet, der er man vældig forsigtig med at lukke jøder ind. Og de der bliver lukket ind, de lever i helt lukket samfund. Specielt i København. Så kommer vi op i slutningen af 1700-tallet, og der oplever vi nogle helt nye tanker, der kommer fra Frankrig, fra den franske revolution, om frihed og lighed. Og de tanker, de påvirker synet på jøderne. For eksempel så giver Frederik den 6., som er konge i Danmark, han er konge i Danmark omkring 1808. Hvad siger du? 1808 til 39. Nej. Ja, okay. Men okay, han tager så magten fra sin far allerede i 1788. Ja. Og 86. Okay. Det er godt, vi kan lære noget her. Og i den periode, der er der flere forskellige konger i Europa og fyrster, der bliver meget påvirket af det, der sker i Frankrig i den franske revolution omkring frihed og lighed. Så, og det bliver Frederik den 6. også, og det giver han direkte udtryk for. Og det kan vi se i hans politik, og det skal vi se nogle eksempler på. Og der bliver jøderne så ligesom trukket ud og inviteret ud, og de gør selv noget for os at slå hul i muren, for at komme ud af det jødiske lukkede samfund, som de bor i. Så der oplever vi en emancipation. Emancipation, det betyder simpelthen ud af hånden. Ex manus, det betyder ud af hånden, altså ud af den jødiske hånd, ud af de meget strikte jødiske love. Det giver virkelig genlyd i den jødiske menighed i København i Danmark, og der sker nogle ting, som jeg vil komme ind på. Og der sker faktisk det, at jøderne mere eller mindre ikke forsvinder, det er for stærkt et ord, men det bliver, de kommer så meget ind i det danske borgerskab, i det bedre borgerskab, det virkelig bedre borgerskab. Det er der mange af jøderne, der gør i løbet af 1800-tallet. Og jøderne oplever en guldalder fra 1830 og frem. Så det jødiske islet, det jødiske samfund, som virkelig jøder, de er faktisk ved at forsvinde omkring år 1900. Men så sker der noget i Rusland. De russiske jøder, de bliver forfulgt. Der er pogromer, og de strømmer mod vest. Og de mange af dem, 10-12.000 af dem, kommer omkring København. 3.000 bliver, og der slår gnister imellem de nye jøder, som er både socialister og ortodokse og sionister, og så det gamle danske jødiske samfund, som stadigvæk eksisterer, men som er blevet så udflydende efterhånden i deres væremåde, deres tankegang i forhold til jødedommen, at de næsten ikke er synlige i Danmark mere. Og så ved vi, at der sker noget i 30'erne. Danmark lukker sine grænser, og vi skal ikke have nogen familiesammenførte tyske jøder herind, og da der er nogle russiske jøder, der bliver udvist af Tyskland, jamen de må virkelig tage den anden vej, osv. Altså der bliver virkelig lukket af, men vi får nogle unge mennesker, der kommer i praktik på nogle landbrugsejendomme her i Danmark, og vi får nogle børn, 1500 unge og 300 børn, kommer til Danmark, og kommer igennem Danmark og på deres videre vej til enten Palæstina, som det hedder på det tidspunkt, eller de bliver i Danmark.
Og så til sidst, eller ikke til sidst, men endnu en gang i år 1900-tallet, efter 6-dagskrigen, der får vi også en gruppe jøder ind. De kommer fra Polen. De oplever en form for fordrivelse, kan vi godt sige, i Polen. Og så tager vi imod 3.000 jøder. Måske kan I huske, at de boede, 300 af dem boede på et skib i havnen i Københavns Havn. Og der blev ikke sådan snakket en hel masse. Det kan jeg komme ind på senere. Og så er der nogle ganske få, der oplever, at Danmark er vist landet. For eksempel fra Ukraine, der er der nogle få, der er kommet til Danmark efter 1970. Så der er jøder i Danmark i dag, og der er tre synagoger i København med hver sin observans. Og man ved ikke, hvor mange jøder der er i Danmark i dag, men 8.000, og de fleste bor altså i København. Vi har nogen, jeg bor ved Manna, og vi har nogen i nærheden, et par, der bor en israelsk jøde, og en pige, som er konverteret til jødedommen, som bor ikke ret langt fra os. Og det vil jo sige, altså, at vi ved ikke, hvor der er jøder, for man registrerer ikke, hvor der er jøder. De bor vidt forskellige steder. Ja, vi må hellere se at komme i gang. I kan nok høre, jeg har nok til 4-5 timer, eller 6, eller sådan noget, så vi må se. Men vi går let hen over noget af det, hvis det er sådan, at, der bliver, at det varer mere end 2 timer. Vi skal starte med et billede fra 1705. En sandfærdig beretning. Det er et titelblad til en skillingsvise, og vi skal lige læse, hvad der står. En sandfærdig beretning om Jerusalems skomager, og her kaldes han Ahasverus. Vi kalder ham normalt Ahasverus. Ahasverus kaldet, som nu over 1700 år haver vandret af et i et andet land, og efter beretningen skal være set ud i adskillige provinser ud i Danmark og Norge, og med det første er forventendes til smålandene. Om det er i Sverige, det kan jeg ikke sige. Sangvise forfattet under den melodi, nu vil landet være frisk til mode. Og så har vi et meget typisk billede af en jøde nedenunder. Han har den lange kaftan på, han har sin jødestok, han har en jødehat, som godt nok ikke er helt typisk. Det kommer jeg tilbage til. Og så har han et skæg. Det er ligesom de attributter, som jøder har, når man skal kende dem, ikke bare i 1700-tallet, men også længere tilbage. Vi skal lige læse, hvad den jødiske skomager er kendt for, Ahasverus. En skomager har jeg været, boet i Jerusalem. Kristus haver jeg vandæret, var en gudsbespot og slem. Jeg ej medøgt spørge lod over det uskyldige blod. Derfor må jeg nu omvandre mig til straf som spejl for andre. I kender sikkert historien om den evige jøde, den vandrende skomager. Han er blevet kaldt mange forskellige ting. Og egentlig har man brugt historien, da den kommer frem i 1200-tallet. Man har brugt historien til at fortælle, at jøderne var gudsbespottere, at jøderne var kristusmordere, det var dem, der var skyld i Kristi død og korsfæstelse, og de må derfor vandre, og de må derfor vandre evigt uden hvile, indtil Messias kommer. Men nu vil vi så følge i hans fodspor. Hvor har han været i Danmark? Nu følger vi i Ahasverus fodspor, og så prøver vi at trævle op og se, hvor møder vi jøder første gang. Vikingerne, de sejlede til Normandiet, de sejlede til England, de sejlede ind igennem de russiske floder og ind i Rusland. Og der handlede de på store markeder. Og der kan ikke være nogen tvivl om, at vikingerne har mødt jøder både i Rusland og i den sydlige del af England og i Normandiet. Fordi der var jøderne allerede kommet i 800-tallet. Så der må være nogle nordboere, som har vidst noget om, hvad jøder var for noget.
middelalderen. Middelalderen strækker sig fra 1050 og så til reformationen i 1536. I middelalderen, der ved vi fra overleverede dansksprogede prædikener, at jøderne er blevet nævnt mange gange i de prædikener. Og selvfølgelig er der blevet læst tekster fra det nye, det gamle testamente i kirkerne, så danskerne har kendt jøder fra det nye, det gamle testamente, fra prædikenerne og så fra kalkmalerier. Og her har vi en flok jøder, kan vi se, og det kan vi se, hvis nu vi ved, at jøder havde ganske bestemte hatte på. Det var sådan, at når beretninger fra det gamle og det nye testamente skulle serveres på kirkens vægge i form af kalkmalerier for eksempel, så måtte man klæde folk på, sådan at beskuerne de kunne se, hvem folkene var. Altså, var det en adelsmand, jamen så skulle han have noget bestemt tøj på. Var det en gejstlig, ja, så havde han noget andet tøj på. Måske var det en biskop, så havde han en tiara på. Og var det en bonde, jamen så havde han noget tøj på. Sådan at man kunne genkende de mennesker, der var på de malerier. Det her billede, det er fra Jelling Kirke, og det eksisterer ikke mere. Det er taget ned i slutningen af 1800-tallet, men der er lavet en fin akvarel af den person, som tog det ned. Så derfor har vi det stadigvæk. I 1100-tallet, der var hatte, jøder, der gik jøder med hatte, der var rundpullede eller spidse på akkurat den måde, som vi ser her. De var ofte gule, de kunne også være hvide, eller de kunne være røde. I starten, der var det jøderne selv, der valgte den slags hatte. Det hørte ligesom med til deres beklædning. Og allerede i 1200-tallet, der har vi dekreter, der siger, at jøderne de skal gå med de hatte. Nogle steder, for eksempel der i Tyskland, der skulle de både gå med en bestemt hat, og de skulle gå med en lang kaftan, de skulle have en jødestok, og de skulle have et spidst skæg. Så vidste man, at de var jøder. Og i begyndelsen af 1200-tallet, der bliver det også bestemt, at et kraftigt stof påsyet foran her, sådan at man altid, når jøderne færdes uden for ghettoerne i de store byer, så kunne man se, hvem der var jøde og hvem der ikke var. Så her har vi altså en flok jøder. Vi kan ikke sige, at de er negativt beskrevet. De ser meget lyttende ud. Jeg ved ikke, om hans hånd, for eksempel her, om den betyder en afstandssagen, men det har jeg ikke en fornemmelse af. Det ser meget lyttende ud, og det ser meget neutralt ud. Hvorimod, hvis nu vi ser det næste, det er fra Biersted Kirke, så har vi jøden her. Han har ikke den lange kaftan på, men han har skægget, og han har jødehatten. Og jødehatten, den hedder på latin, der hedder den en pileus pronutus, og det betyder en lille hat med horn. Og det, der var karakteristisk for jødehatte op igennem middelalderen, og faktisk i Frankrig, der skulle de gå med jødehat helt op i slutningen af 1700-tallet. Napoleon Bonaparte, han dekreterer i 1797, tror jeg det var, at nu skal jøderne ikke bære jødehat mere, nu skal vi i gang med at fritstille, så de bliver ligestillet med de andre borgere i landet. Men altså, en hat med horn. Vi kan lige prøve at se nogle eksempler. Her er fra forskellige lande, Tyskland, Italien, Holland, og Italien. Og de hører alle hatte hører hjemme i 1200-tallet. Og det er faktisk sådan, at eksperter, der arbejder med kalkmalerier, at de kan datere kalkmalerierne ved hjælp af jødehatte blandt andet. Mange kalkmalerier er forsvundet, mange af de kalkmalerier, hvor jøderne er forsvundet, men der er i hvert fald 30 kirker, hvor jøderne er velrepræsenteret. Det gælder også i Jetsmark, altså Biersted og Jetsmark for eksempel. Der kan vi se kalkmalerier, hvor jøderne er. Danskerne har også kendt de negative eller de jødefjendtlige skrifter, som oftest kommer til Danmark fra
fra Tyskland. Der kommer et lille skrift, Libellus de Judaica Confessione, og det er latin, og det betyder en lille bog eller et lille skrift om jødernes konfession, altså om jødedommen. Jeg har kaldt ham forfatteren, ham har jeg kaldt Josef Pfefferkorn. Han går også under navnet Johannes Pfefferkorn, for han konverterer nemlig fra jødedommen til kristendommen, og så skifter han navn til Johannes. Josef, han er jøde, født omkring 1480, og han bor hos sin onkel, rabbineren, en rabbiner, og lærer alt, der har med jødedom at gøre, både Torah og Talmud. Og han bliver så på et tidspunkt meget interesseret i dominikanermunkene, og så konverterer han til kristendommen, han bliver døbt, og så ved han jo rigtig meget om jødedommen, så han skriver adskillige bøger mellem 1510 og 20 og informerer kraftigt om jødernes religion, om deres skikke, deres traditioner, deres ritualer. Og så indimellem, så blander han nogle meget sarkastiske kommentarer, sådan at hele skriftet egentlig kommer til at fremstå meget, meget negativt, eller alle skrifterne kommer til at fremstå meget, meget negativt. Og så kalder han jøderne for snu og dovne og pengebegærlige, og så er de selvfølgelig nogle kættere, og så har han tre anbefalinger til det kristne samfund. Forbyd jøderne renteindbringende pengeudlån. Jøderne, de får skyld for, at de er pengegriske, fordi de låner penge ud og får renter og kræver de her penge tilbage. Men i nogle lande, der har det været næsten den eneste profession, de har fået lov til at udøve. Så det har været svært at undgå, kan man sige. Men naturligvis er der nogen, der har forbrudt sig og taget over. Tving dem til at overvære kristne prædikner, siger han, og fjern så, samle alle de rabbinske skrifter ind, altså Talmud, samle Talmud-skrifterne ind, og så se at få dem brændt, fordi så har jøderne ikke alle de regler at rette sig efter, og så bliver de lettere til nogle gode kristne. Som jeg skriver her øverst, så kommer skriftet på tysk, og så bliver det oversat til latin. Og der må man jo sige, at det tyske sprog, okay, det har så været til den almene befolkning i Tyskland, for at de skulle være modtagere. Og så bliver det oversat til latin, så har vi gejstligheden, og så har vi det internationale, altså gejstligheden i det meste af Europa, kunne latin, og så kunne de altså også læse det. Og så bliver det oversat fra latin til dansk, faktisk af en rektor på universitetet. Han hedder Ref, og han er rektor i nogle år på universitetet i København. Han oversætter det i 1516 og sørger for, at det bliver trykt på dansk, sådan at det kan komme ud til danskerne. Og der kan man jo så spørge sig selv, jamen, hvad i verden er hensigten? Vi skal lige se på, hvordan jøderne i middelalderen bevæger sig i Europa. Kortet her viser flugtvejene, altså det vil sige fra de lande, der er pile, der bliver de fordrevet i de årstal, der står, og så kan vi se, hvilken vej flugten går. Da romerne, jeg skal ikke lave en lang historie ud af det her, men ganske, ganske kort, da romerne besætter Judæa, der er romerne der fra ca. 70 før til 70 efter Kristi fødsel, og 70 efter Kristi fødsel, der gør jøderne oprør og prøver at komme ud af romernes klør. Det lykkes ikke, men Jerusalem jævnes med jorden faktisk. Og jøderne bliver holdt stramt. Men jøderne, de prøver at lave endnu en opstand i 135 efter Kristus, og det ser ud til, at jøderne faktisk næsten får erobret deres Judæa tilbage, men så kommer Hadrian med en ekstra god styrke, og han slår jøderne sønder sammen, og han straffer jøderne på den måde, at han jævner Jerusalem med jorden, og så siger han, det skal ikke hedde Jerusalem mere, det skal hedde Elia, Capitolina det her sted, og der er ingen jøder, der skal have lov til at sætte deres ben der mere. Jøderne må ikke praktisere jødedommen, og så giver han Judæa et nyt navn. Jødernes
fjender, filistrene, de får lov til at give navn til landet. Så landet kommer til at hedde Filistea. Og det er det, vi kalder Palæstina. Så der er altså ikke noget, der hedder Palæstina på Kristi tid, eller på Jesu tid. Og er altså 135 efter Kristus, der får landet navnet Palæstina. Og da Hadrian og de romerske styrker i den grad ødelægger landet, så er der mange jøder, der flygter. De allerfleste jøder, de flygter. Og de flygter både mod syd, og de flygter mod øst. De har i forvejen nogle jøder i ulendighed i Babylon, nogle brødre, de kan flygte over til, og de kommer videre over til Indien og videre over til Kina. Men alle de der, den beskæftiger vi os ikke med. Vi tager fat på dem, der breder sig ud i Middelhavsområdet. Der er i forvejen i Middelhavsområdet en masse jødiske kolonier, en masse jødiske samfund, der lever af handel, og der kommer stadigvæk, der kommer så flygtende jøder ud til de kolonier, men jøderne breder sig også op i den iberiske halvø, op i Frankrig, hele vejen i Europa, der flygter de op. Og som sagt, så var de altså i Normandiet år 800, hvornår de er kommet, det er jeg ikke klar over, men de er der i år 800, de er i Sydengland, også i vikingetiden, og de er i området her nord for det Sorte Hav, også i vikingetiden. Så, og her kan vi så se, hvilke år de bliver fordrevet. Allerede i 1290, der sker der et eller andet i England, så jøderne bliver fordrevet. Det kan være, at de skal være syndebuk for en pest, eller det kan være, at det er de mest mærkelige ting, jøderne bliver beskyldt for. Hvis der før påske, før jødernes påske, findes et barn, der ligger og er død i en by, jamen så kan man, jeg kan ikke huske, hvor det er, man gør det, men der er et land, hvor man så skylder jøderne for, at det er jøderne, der har taget livet af det her barn, fordi det er op før påske, og jøderne, de skal bruge de kristne børns blod til at lave de her usyrede brød af. Og sådan opstår der mange, mange, meget mærkelige rygter, som pisker stemningen op, og så fordriver man jøderne. På Gotland for eksempel, der skriver rådet i 1350, det er under den sorte død, der skriver byens råd til flere, at nu har man vished for, at det er jøderne, der har forgiftet brøndene, de kristnes brønde, og derfor så er den sorte død opstået, og stryger jo fra land, smitten stryger fra land til land, så pas på jøderne, og det forårsager så en vældig forfølgelse af jøder, og der er endda nogle byer, for eksempel Strasbourg, der brænder man alle de jøder, man kan få fat i, inden den sorte død kommer, fordi man så kan det være, at man undgår den sorte død, når man nu har fået jøderne ud af vagten. Altså sådan jøderne breder sig og er i mange, mange, mange små og store byer, men vi kan se, at flugten i løbet af middelalderen går mod øst. Der er god plads over i Litauen, det der er Litauen og Polen og Ungarn, helt ned i det osmanniske rige, helt ned i det nuværende østlige Rumænien og Bulgarien. Og der kommer rigtig, rigtig mange jøder. Og det er faktisk de jøder, der så er der, da Hitler. Nu har vi set så meget, så mange, eller læst og set så meget om Hitlers magt og Hitlers udryddelse af jøderne her de sidste dage. Og det er faktisk allerede i middelalderen, i slutningen af middelalderen, at der flygter så mange jøder over i den østlige del af Europa. Det er faktisk på det her tidspunkt. De jøder, der bosætter sig i den nordlige og østlige del af Europa, dem kalder vi tyske jøder eller askenasiske jøder. De taler et sprog, som hedder jiddisch, og det opstår i den sydlige del af Tyskland omkring år 1000, 1100, 9, 10, 1100, deromkring. Der er nogle middelalder dialekter i det tyske Sydtyskland, og de smelter sammen med nogle hebraiske ord,
Og det er så det, der bliver til det jiddiske sprog. Jøder, der har det med sig, altså de tyske jøder, som flygter mod øst, som har det sprog med sig, de ender som sagt herovre i de slavisk talende lande, og det betyder, at der bliver en påvirkning af jiddisch fra slavisk også. Og det er ikke sådan, at når man læser jiddisch, for det skrives med, i øvrigt med hebraiske bogstaver, det er ikke sådan, at man kan sige, at her er et tysk ord, der er et hebraisk ord, og der er et slavisk ord. Nej, det kan være slavernes ordstilling, samtidig med, at det kan være et tysk ord, som bøjes på hebraisk, efter hebraisk grammatik. Det er fuldstændig et hønsestrikketøj, vil jeg sige, altså. Det er helt specielt. Men jiddisch har overlevet. Jiddisch er det sprog, som jøderne talte i de lukkede samfund i 1600-1700-tallet i Danmark. Og jiddisch var det sprog, som de russiske jøder kom med omkring år 1900. Og jiddisch lever i bedste velgående i dag. Det er ikke et troligt sprog, kan man sige. Der er et stort center i New York. Der er masser af jiddisch talende jøder i New York stadigvæk, og der er et center for jiddisk sprog og kultur, og det henviser man til, når man skriver bøger om jiddisch kultur i dag. Det var de askenasiske jøder, altså de tyske jøder, og de taler jiddisch. Og så har vi hernede de sefardiske jøder. I Spanien, der bliver jøderne uddrevet i 1492, og mange af dem drager til Portugal, og der bliver de så uddrevet 4 år senere. Og der har de et andet sprog, der har de et sprog, der hedder ladino, og det er spansk, som det blev talt i 1400-tallet. Det skrives også med hebraiske bogstaver. Det er troens sprog. De jøder, der bliver fordrevet fra Spanien, ja, hvis ikke de vil lade sig døbe, så må de fjerne sig. Så nogen bliver døbt, eller lader sig døbe, og nogle af dem går virkelig over til kristendommen, andre lever i det skjulte som jøder og kaldes maraner. De flygter for eksempel til Amsterdam, og de Amsterdam-folk, de kommer videre til Hamburg, og så er det Christian den 4., han kommer ind i billedet. Mange af dem flygter til Balkanlandene og til Italien, og rigtig mange kommer til Konstantinopel, og herskeren der siger, da der kommer så mange jøder, tak, det var da dejligt, men det er da utroligt, at den spanske konge, han giver os så dygtige undersåtter tilbage. Det var nemlig sådan, at de spanske og portugisiske jøder, de var meget, meget veluddannede. De var sammen med muslimerne, meget højt på strå, og havde gode stillinger, og var vigtige borgere, så de tager deres kunden med, der hvor de nu kommer hen. Og faktisk i Amsterdam, der er jøderne med til at få Amsterdam til at blomstre. Jeg kan lige sige, at det sprog, som ladinosproget eller spaniolsk, som de sefardiske jøder, de tager med sig, det bliver præget af alle de lande, de nu kommer til. Så der er faktisk ikke et ladinosprog, der er en hel del ladinosprog, som faktisk ikke kan forstå hinanden. Dem, der kommer til England fra Spanien, de lægger nogle engelske ord ind, og dem, der kommer til Konstantinopel, ja, de tager nogle tyrkiske og andre ord ind. Og det er altså et byens sprog i dag. Der er nogle få stykker, der kan tale det. Vi kan lige se her, askenasiske jøder, tyske jøder, og ordet kommer fra hebraisk, askenas betyder Tyskland, og sefard betyder Spanien, og man kalder dem altså portugiserne, eller de portugisiske jøder, i mange kilder. Nogle af de der sefardiske jøder, de prøver, om de kan få lov til at komme ind i Hamburg. De bor i Amsterdam, rigtig mange af dem, og derfra der er der så nogle jøder, som påstår, at de ikke er jøder over for Hamburgs styre.
og de siger, at vi er kristne jøder, vi er gået over til kristendommen, så I skal ikke være bange for, der var ingen jøder, der havde fået lov til at handle i Hamburg på det her tidspunkt i midten af 1500-tallet. Det bliver så opdaget på et tidspunkt i 1600-tallet, at de da vist er jøder, de er vist hemmelige jøder, og så brager det. Men vi skal lige have lidt med først, fordi Christian den 4. han bliver konge i 1588, og han har et rigsråd til at styre, så det er ikke på den her side af 1600-tallet, han virkelig, han er så ung, så det er ikke på den her side af 1600-tallet, han gør noget i hertugdømmerne i forhold til nogle jøder. Men i 1616, der er han blevet så gammel, at nu, han har jo mange jern i ilden, og nu skal vi altså have drillet Hamburg-købmændene og Hamburg-styret. Vi må foretage os et eller andet dernede ved Elben. Så han finder på, at han vil lave en fæstning på nordsiden af Elben, Glückstadt. Og der er jo ingen tvivl om, hvad han tænker. Glückstadt, Lykkeby hedder den. Og i den fæstning, der skal han jo have nogen til at bo, og han skal også gerne have noget kapital ind. Det er ikke ham, der skal bygge. Er der stadigvæk larm? Ja. Vi hører det ikke mere. Det er så spændende. Bare snakke. Bare blive ind. Okay. Christian den 4., han tænker, hvad i verden skal man gøre for at få folk til at bosætte sig her? Han skal have nogle folk, der skal være nogle huse. Det er ikke kongen, der skal bygge alle huse og lave erhverv. Og så tænker han, hvad kunne lokke folk til? Det er lige meget hvem. Jeg er ligeglad, det behøver ikke kun at være lutheranere, men de må også gerne komme. Så siger han, dem der gerne vil bo her, de får religionsfrihed. Så der kommer jøder. Der kommer lutheraner, der kommer reformerede, og der kommer katolikker. Og bare man ved, at de er her inde i fæstningen, så skal vi nok have styr på dem, siger Christian den 4. Og der bliver så gode forhold, at han dekreterer, at de alle fire trosretninger, de skal være med i byens styre. Der skal være så mange af den ene, og den anden, og den tredje, og den fjerde, og de skal sidde sammen i byens råd. Nede i han tænker meget på Glückstadt og hvordan han nu, og det nu er vi i 16 og 17, og der kommer nogle stykker. Han vil godt have nogle flere til at bo der. Så skal vi lige ned til Altona. Altona, det bliver Christian den 4., en del af Christian den 4.'s Holsten, altså en del af Holsten, det bliver det. Men det er det ikke på det her tidspunkt i 1616, 17, 18, 19, 20. Han arver det efter den sidste hertug af Schauenburg, da han dør. Han har sådan et lille stykke land her, sådan en lille tot her. Og der kigger Christian den 4. over til hertugen af Schauenburg, og så ser han, at han har en møntmester. Og den møntmester, han kommer fra Hamburg, og han hedder Samuel Yahya, og han er tidligere jøde, og det kunne da være, at Christian den 4. han også kunne lave nogle forretninger med ham. Så Christian den 4. han snakker med ham, eller hvad han nu gør, han ringer nok ikke, eller sms'er, men i hvert fald, så kommer han i kontakt med ham, og så viser det sig, at Samuel Yahya, han er schutzjude, det vil sige beskyttelsesjøde hos hertugen af Schauenburg. Og en beskyttelsesjøde, det kender man i mange lande i Europa, og man kender det faktisk også i Danmark. Vi kommer til at kende det her i forbindelse med Christian den 4. for første gang. Det betyder, du har ingen rettigheder som jøde. Du har ikke lov til at bo her. Men jeg giver dig lov som konge til, at du godt må have lov til at være her, så længe jeg har brug for dig. Og så længe du gør dit arbejde. Sådan. Det første beskyttelsesjøde brev, vi har, det er fra 1619. Og det er Christian den 4., der siger, kom lige over til mig også, så kan vi slå mønt i Glückstadt. Og det gør Samuel Yahya så.
Og Samuel Yahya, han bliver en rigtig god person for Christian den 4. i forhold til at få flere jøder til byen og få viden om, hvad jøder er for nogen. Fordi Christian den 4. han opdager jo, at Samuel Yahya, han er mere jøde, selvom han er døbt jøde, så er han mere jøde, end han er kristen. For det viser sig nemlig, at Samuel Yahya, der jo altså bor fast i Hamburg som købmand, men er schutzjude hos hertugen af Schauenburg, og nu også i 1619 hos Christian den 4. Han har købt et stykke jord over ved hertugen af Schauenburg, over i Altona, og det skal han bruge til at begrave sine slægtninge eller venner, dem der, der kommer fra Hamburg. For de skal ikke begraves på en kristen, kirkegård, de skal begraves på en jødisk begravelsesplads. Så Christian den 4. han får sådan lidt efter lidt sammensat et billede af Samuel Yahya som en rigtig god og vigtig person, og som en stor købmand, der har gode kontakter, internationale kontakter. Det er jo det, jøderne har, det er det, mange jøder har, fordi de har slægtninge og er flygtet osv., så de har pårørende i mange forskellige lande. Det går stille og roligt fremad i Glückstadt, men Christian IV. Han synes alligevel, at nu skal vi tage mere skub i det her. Så han laver nogle privilegier og sammen med Samuel Yahya, og han spørger Samuel Yahya, hvad skal vi sådan særligt lægge vægt på? Og jeg har taget nogle ting frem, altså noteret nogle ting her, som især som Samuel Yahya han peger på, og som Christian den 4. så giver som privilegier til jøder, der vil komme og bo i Glückstadt. Alle portugisiske jøder, det vil sige alle sefardiske jøder, dem som Christian den 4. gerne vil have, han er ikke interesseret i de askenasiske jøder, for de har ikke så mange penge og ikke så veluddannet, de fleste af dem, men alle portugisiske jøder, de får frit leje til Glückstadt. Det vil sige, de skal ikke købe sig en opholdstilladelse. Vi skal senere høre, hvordan enhver jøde, der vil ind i det danske kongerige i både 16- og 1700-tallet og ind i 1800-tallet, skal købe sig et lejebrev, og det koster 1000 rigsdaler, og så har man sorteret folk. Nå, privilegierne. Alle portugisiske jøder, de kan frit handle i Danmark og Norge og i hertugdømmerne, og de får lov til at rejse rundt, uden at skal bede om opholdstilladelse. Helt unikt. De må have lov til at lave et hebraisk trykkeri. Deres udlån, de må have lov til at leve af at låne penge ud, og deres udlånsrente, den var i 1600, og de første privilegier, de fik i 1600-1617, der lå den på 10%, og nu forhøjer vi den, så siger Christian IV, 12%. Højere må de ikke gå. De får skattefrihed i 25 år. Var det ikke noget? Og de bliver aldrig udsat for tvangsdåb. Christian IV lover det, de får det sort på hvidt, ingen tvangsdåb. Det er ikke ualmindeligt rundt om i forskellige lande, at man har praktiseret det. Og så skal de fritages for en særlig klædedragt. Nu har vi lige pludselig forbindelsen tilbage til de dekreter, der kom fra den katolske kirke i 1220 og fra andre forskellige fyrster, hvor man har krævet, at man kunne se, hvem der var jøde og hvem der ikke var. Jødernes helligdage respekteres, deres religiøse helligdage respekteres, jødiske læger må have lov til at have kristne patienter. Det skal vi langt op i tiden for, at de må det andre steder, også i kongeriget Danmark. Og så må jødiske børn gå på latinskolen. Så det vil sige, at de privilegier, som de får her, de er faktisk identiske, næsten identiske med de privilegier, som de har i Amsterdam. Og Amsterdam, det regnes for det mest liberale og bedste sted for jøder overhovedet her i 15- og 1600-tallet. Ellers så er der ingen jøder, der kommer ind. Nu vil jeg vil gå lidt væk fra Holsten, og så vil jeg se på, hvornår der kommer jøder til kongeriget. Der er faktisk kun, mellem 1640 og 1670, der er der faktisk kun hofjøder i kongeriget i Danmark.
Det kan godt være, at der er nogen, der lusker sig ind, men de kommer så også ud igen. For man vil ikke have fattige jøder, og man vil egentlig slet ikke have askenasiske jøder. Men Christian den 5., han bliver konge i 1670, og han har en hofjubilæer, eller han vil gerne have en hofjubilæer, som er en askenasisk jøde. Skal vi lige have her. Man vil helst have de sefardiske jøder, naturligvis, men kun dem, der er beskyttelsesjøder, og det er forsvindende, hvad der kommer ind af sefardiske jøder. De bliver i Glückstadt og i Hamburg og i Amsterdam, og de har egentlig bedre muligheder der. København er langt, langt væk fra Alfarvej. Det er det jo også, det er jo udkanten, når vi ser herfra. Jøderne bor, også dem, der får specielt forbindelse til kongehuset, de bor stadigvæk i Hamburg, Altona og andre byer i hertugdømmerne, og så hentes de op. Christian den 4. hofjubilæer for eksempel, han er askenasisk jøde, men altså han er dygtig, og han er rig, og han knyttes så, eller han Christian den 4. knytter ham til sig, så længe han har brug for en jubilæer. Og i samme øjeblik, som hofjubilæeren ikke kan bruges mere af Christian 5., så må han rejse til sin bopæl, om det nu er Altona eller Hamburg. Ja. I 1660, der får vi enevælden i Danmark. Vi går fra et valgkongedømme til et arvekongedømme, og i forbindelse med 1660, der skal kongen ligesom finde en anden måde at regere landet på. Han er enevældig, men alligevel så kan han jo ikke klare alting alene, så han skal have oprettet nogle kollegier, altså nogle administrative enheder, nogle ministerier, der kan tage sig af forskellige områder. Men de skal ikke bestemme noget, de skal bare rådgive. Og rådgive, det er måske endda også så meget sagt, de bliver bedt om at udtale sig i forskellige situationer. Og i 1670, der oprettes Kommercekollegiet. Der får vi en ny konge, altså Christian den 5., som jeg lige har snakket om, der har den her hofjubilæer. Og så siger Christian den 5., vi må hellere få Kommercekollegiet, det er handel, og Kommercekollegiet, vi må hellere få dem til at komme med nogle idéer til, hvordan vi kan få en forøget befolkning, og hvordan vi kan få øget vores kapital. Det er jo efter svenske krigene i 1650'erne. Danmark har mistet Sverige, de dele af Sverige, som vi havde under Danmark, og det har kostet en masse penge, og der er en masse ødelæggelser overalt i landet. Svenskerne har jo været meget bedre til at kæmpe, end den danske konge havde forestillet sig. Så vi skal have noget på benene igen. Og så siger Kommercekollegiet, prøv at se her, konge. Vi foreslår, at vi vil lokke med religionsfrihed og med skatteprivilegier. Og så vil vi kun have sefardiske jøder ind, og de skal være enten i København eller i Fredericia. Og jøderne, som kommer ind, de skal investere mindst 5.000 rigsdaler, og så skal vi specielt have de jøder, eller vi vil kun have nogle jøder, der har erfaring med skibsfart, handel og industri. Og det var specielt sefardiske jøder, der havde den viden og den kunde. Kongen er bestemt ikke begejstret, og han siger, skatteprivilegier, det går vi ind for, og ikke andet. Tværtimod, så bliver der stillet krav om, at der skal købes lejdebrev, hvis nogen jøde vil ind i Danmark. Og man prøver at sortere folk efter, hvem de kan anbefales af. Man ser på meget, meget, man er meget interesseret i at få jøder ind. Selvfølgelig skal det være sefardiske jøder med rigtig gode forbindelser. Så anbefalinger skal man have. Stadigvæk kommer der antijødiske skrifter, som det, som jeg fortalte om før, fra Tyskland. Og
den danske befolkning er ikke til sinds at have med jøder at gøre. Men altså, der sker det, at der kommer nogle ganske få jøder ind i Ribe, et par familier, og et par familier ind i Nakskov, og de får lejdebrev. De har købt sig, altså 1000 rigsdaler har de givet for at få et lejdebrev, for at få en opholdstilladelse i den ene by eller den anden by, altså to det ene sted og to det andet sted. Og det, der er svært, det er at finde ud af, hvis ikke man kan noget med handel og med søfart, hvad i alverden de så skal lave. For det er sådan i de danske gamle købsteder, at der havde lavene alt magten. Et lav, det er en arbejdsgiver og fagforening, altså arbejdsgiver og arbejdstagerforening, som dækker et bestemt fag. Der kunne være købmandslav, der kunne være bagerlav, der kunne være skomagerlav, der var skrædderlav, der var lav for hvert eneste håndværk. Og skal jeg gøre noget? Ja. Og der, hvor der var en sprække, det var hos tobaksspinderne. En tobaksspinder, det er en, der spinder noget, der ligner et tov af tobaksblade til brug for tobaksproduktion. Det er jo sådan et ret nyt håndværk i Danmark at spinde tobak. I det hele taget at have med tobak at gøre. Det var Columbus, der bragte tobakken til Danmark. Eller det var ikke ham, der bragte til Danmark, men det var efter Columbus, vi fik kendskab til tobakken. Og det vil sige, at der er mange byer, hvor der endnu ikke er tobaksspinderlav. Så det er en af de sprækker, som jøderne så finder. Og så er der nogle ganske få tobaksspindere, der har fået lov til at bosætte sig i København. Men de kristne tobaksspindere i København, de klager altså til kongen over, at de jødiske tobaksspindere, de tager vores arbejde. Og så siger kongen, så skal der ikke være flere jødiske tobaksspindere, og alle dem, der er, de mister deres job. Slut. Der skal ikke være noget. Og det fortryder han så. Så nogle få måneder efter, så skriver han ud og siger, jamen altså det gælder kun de nye. Der skal ikke komme nogen nye ind. Dem, der har det job, fordi de jo egentlig også med til at føre kapitalen til København. Dem, der har det job, de skal have lov til at bevare jobbet. Der er mange, der sker mange mærkelige ting i København. Der er en kristen kone, fattig kone, der vil prøve at sælge et barn til jøder, fordi man vil alligevel prøve den der af med, om jøderne de skal bruge et barn inden påske og tappe blod fra, så de kan bage deres usyrede brød. Og sådan opstår der mange mærkelige rygter. Der er også en kristen, som er blevet interesseret i at vide noget mere om de få jøder, der bor i København. Og han henvender sig til jøderne og snakker med dem, og så dør han lige pludselig. Og så bliver det til, at han er nok gået over til jødedommen. Vi må have ham gravet op. Han er jo blevet begravet på en kristen kirkegård. Vi må have gravet ham op, og det må jøderne gøre. Og nogle forfærdelige historier er der. Men altså, politimesteren, han siger, hvis det er sådan, at vi lukker jøderne ind i en ghetto, det hedder ikke en ghetto på det her tidspunkt i Danmark, men ind i et område, så vi ved, hvor vi har dem, så har vi ikke alt det bøvl. Men det går kongen altså ikke med til. For at I ligesom lige skal se, hvor mange eller hvor få jøder, der egentlig er i København, så har jeg lige taget nogle tal med her. 1682, der har vi 11 familier i København. 11 familier. Det er under 0,5% af befolkningen i København. I 16, altså, når det så står der, hvad de lever af, 4 af tobak, og det er jo, som jeg lige har nævnt, og så 3 juvelere, og så er der en fuldmægtig, jeg ved ikke, hvad han har lavet, og så er der 4 jøder, og de har nok bare været småhandlede. I 1684, der har de askenasiske jøder, der har de søgt om, de må have lov til at holde gudstjeneste i København. Ikke noget med at bygge en synagoge, eller leje et hus til at holde synagoge i, men bare hjemme hos ham, der som står for gudstjenesten, hvis de må have lov til at holde gudstjeneste hjemme. Og det får de så lov til, og der står selvfølgelig, at de skal gøre det inden tillukte kamre, så at ingen forargelse der er forsages. Og 3 år efter, der får de lov til at have tilknyttet en rabbiner. Og man støder på gang, at der hentes en rabbiner fra
Tyskland, Polen, altså nuværende Tyskland, Polen, eller Litauen, for eksempel Ukraine, det område. Men de snakker alle sammen jiddisch, og de kan forstå hinanden, selvom der er forskellige dialekter. Det er alligevel sådan, at det er ikke et fremmedsprog. Så jeg ved ikke, hvor den rabbiner kommer fra, men jeg kunne sagtens forestille mig, at han kommer fra det jiddiske område dernede i Tyskland, Polen et sted. I 1679, altså før de får lov til, askenaserne får lov til at holde gudstjeneste, der er der en mandlig jøde fra en af familierne, der dør. Og man har jo ikke nogen steder at begrave jøder, fordi man har ikke været udsat for, at der var nogen, der skulle begraves tidligere i København. Så man tænker, man må hellere sende ham til Altona. Og så bliver han sendt til Altona for at blive begravet der. Igen, så dør der en jøde, og det er jo så lang tid efter, men 1693, og så går man til, det er en stor historie, skal have en kiste transporteret fra København til Altona, og have begravet der. Så man går til byens styre og spørger, om der er et sted, man må have lov til at begrave sådan en jøde. Uden for Nørreport, siger magistraten, uden for Nørreport, der kan I grave ham ned. Så graver de ham ned der, og så går man i forhandling med, så går jøderne i forhandling med byens styre, om man ikke må have lov til at købe jorden omkring det sted, hvor han er begravet. Så der bliver aftalt, at man der må have lov til at købe jorden. Og det er så i 1694, og det er så den begravelsesplads, der ligger i Møllegade. Møllegade-begravelsespladsen, den ældste begravelsesplads i København. Og den ligger der stadigvæk. En jødisk grav skal ligge til evig tid. Derfor bliver jøderne nødt til at købe begravelsespladsen, sådan at man kan bestemme over gravene. Også her i Aalborg er der en begravelsesplads. Den er købt af jøderne i 1810, og der er begravet omkring 150 jøder. Der er 113 gravsten. Men da byen i 1930'erne cirka ville udvide Sankt Jørgensgade, hvor begravelsespladsen stod op til, så sagde Mosaisk Trossamfund i København, der var ikke nogen jøder tilbage, ikke ret mange jøder tilbage i Aalborg, så der sagde jøderne i København, niksen biksen, vi sløjfer ingen, bare fordi I skal have udvidet et fortov eller en gade, vi sløjfer ingen jødiske grave, en jødisk grav skal ligge til evig tid. Og så fik man indgået et kompromis, der sagde, at hvis nu man lavede gaden lidt bredere, Sankt Jørgensgade lidt bredere, og så man lavede et fortov, der stod på sådan nogle lave søjler ind over begravelsespladsen, så kom fortovet altså til at ligge ind over nogle grave. Men så ville man godt fra Mosaisk Trossamfund være med til, at man flyttede de gravsten ud, og så lå gravene derinde, så man kan stadigvæk komme ud på opstandelsens dag. Ja. 1694, 12 familier i København, og så først her får de sefardiske jøder, altså i 95, der får de sefardiske jøder tilladelse til gudstjeneste. Og det er ikke fordi de sefardiske jøder bliver forfordelt i forhold til de askenasiske jøder, men der var så få sefardiske jøder i København, at de ikke kunne samle en minyan. En minyan, det er 10 jødiske mænd over 13 år, som der skal være for at man kan holde gudstjeneste. Så det bliver der altså først her, kan vi så regne ud. Vi skal nok snart have noget kaffe, for jeg skal lige se. Jamen, jeg har jo godt nok 4 timer tilbage nu, kan jeg se. Men nej, I skal bare være rolig. Men jeg kan lige runde af her med, jeg tager lige 1700-tallet. Stadigvæk så er det sådan, at der er ingen jøder, der får lov til at komme ind i Danmark, uden at de får lov til det. Og nogle gange har man et krav, nogle gange et andet, men det er altid noget med at bygge et hus, eller betale 1000 rigsdaler, og hvis det er sådan, at der er nogle jøder, som smugler sig ind, og nogen, der skjuler nogle jøder, så vanker der straf, og det er en bøde på 1000 rigsdaler, det samme som at købe, det koster at købe et lejebrev, altså en opholdstilladelse. Og så er det endda sådan, at så kommer det ind i en forordning i 1726, at hvis der er nogen, der finder ud af, at der er vist nogle jøder, der strejfer rundt
i Nordjylland eller i Aalborg eller hvor det er hen, så kan man melde det til øvrigheden, og så kan man få en dusør på 60 kristaller, så det er jo så tosset. Altså, der er begrænsninger, og der er kontrol, og der er stavnsbånd for jøder i hele 1700-tallet. Og I skal lige se, hvor få der egentlig er. Men der er flere i 1600-tallet. 282 jøder i København i 1728 i en befolkning på 65.000. Og i 1787, folketællingen, der er der 380 familier i København og en befolkning på 90.000. Og så er der kommet 16 menigheder fordelt i resten af Danmark. Og det er jo, så holder vi her, og det er jo, så kan man jo sige, at så har man ikke helt den kontrol med jøder, når de nu breder sig ud i provinsen, som hvis de kun er i København. Vi stopper lige her og holder en pause. Stå her i dag og blive udnævnt til æresmedlem i Foreningen Nordjyske Venner af Israel. Jeg var selv med til som nybagt formand at udnævne vores første æresmedlem. Det var pastor Paul Boxenius, som er mange Israel-venner af den lidt ældre generation, særdeles velkendt. Allerede som dreng læste jeg hans bøger om jødernes historie, og han kunne også fortælle en masse om jødernes historie i Danmark, ligesom Annemette er i gang med her i aften. Og kan han melde sig ind, selvom han boede i Randers, så meldte sig ind i Nordjyske Venner af Israel. For der var kun dengang Dansk Israels Selskab med hovedsæde i København, og så også som den første provinsforening. Og da han så havde været og holdt foredrag, så udnævnte jeg ham som æresmedlem af Nordjyske Venner af Israel, selvfølgelig efter aftalen med bestyrelsen, og sagde til ham, at men det er jo noget, de må være mange steder. Og så sagde han, ligesom jeg kan sige her i aften, nej, det er faktisk første gang, jeg er blevet udnævnt til æresmedlem nogle steder. Og det gælder altså også for mig, for det er jeg meget taknemmelig for. Og det hedder sig jo også normalt, at når man bliver udnævnt til æresmedlem, så er man kontingentfri. Ja. Men jeg kender lidt til foreningen, jeg er nemlig stadigvæk revisor i foreningen. Så jeg vil ganske frivilligt fortsætte med at betale kontingent. Tak, og tak for bifaldet. Hvad nu I skal have? Men jeg skal prøve at få det til at passe med en time. Det skygger for en hel masse bag ved dig her. Ja. Selvom den danske konge og myndighederne i Danmark altid i 16- og 1700-tallet ville have styr på, hvor hver eneste jøde var, og som jeg sluttede med at sige, var der nogen, der var her, som ikke havde fået lejebrev, ja, så straffede man dem altså. Og hvis der var nogen, der skjulte dem, så straffede man dem, der skjulte dem også. Kunne jøderne ikke selv betale den straf, som de skulle have, altså på 1000 kristaller for at være her uretmæssigt, så opkrævede man bare beløbet fra de ældste i menigheden. Og det var så ligesom, at det satte virkelig en dæmper på, at nogen sneg sig ind. Men jeg tror nu alligevel, at der var nogen, der sådan er til at sneg sig ind. Fordi i købmandslagets protokol her i Aalborg, der står der fra 1721, at der render jøder rundt, som ikke har en stadeplads. De render rundt og handler og chakrer. Det er jo et jødisk ord eller et jiddisch ord. De render rundt og chakrer ved pinsemarkedet. Så der har nok alligevel været som nogle små smuthuller. De jødiske samfund, vi snakker om, og de få jøder, der er, dem, der nu har fået lov til at holde synagogestjeneste, dem, der har fået lov til at begrave deres døde i København på
begravelsespladsen, og de, som ellers etablerer sig, de små samfund, som etablerer sig ude i landet, de lever fuldstændig lukket. Det er ikke noget med, at de åbner sig. De har deres eget sprog. De er, og de har skrevet under på, eller de har lovet, at de forpligter sig til ikke at forarve nogen, som vi har set, og at de lukker deres døre, så ingen kan se ind i deres kamre. Og faktisk så har jeg fundet ud af, at de steder, hvor der er synagogelokaler i slutningen af 1700-tallet, hvert eneste lokale skal man have speciel tilladelse til, og det kommer her i Aalborg i begyndelsen af 1800-tallet, at de synagogelokaler, de ligger altid på første sal. Og det er jo egentlig lidt sjovt. Så er det faktisk nemmere at virke bag lukkede døre. Jøderne lever efter Talmud. Det vil sige, at de retter sig efter de 613 bud, som er i Tora, og som er udfoldet af rabbinere gennem mange hundrede år, især i de første 500 år efter Kristi fødsel, der diskuterede rabbinere, hvad betyder det her bud, hvad betyder det bud, og en anden sagde, ja, men der også, og ja, men også, og alt det her, det blev til en kæmpe, kæmpe mundtlig tradition, som så i 400-500-tallet blev skrevet ned. Og hele det fortolkningsværk, som Talmud er, det består af Mishnah og Gemara, det er det, jøderne lever efter. Mere end efter Torah, faktisk. Fordi Torah, det er de fem mosebøger, det er så komprimeret, siger jøderne, at de 613 påbud og forbud, der er i Torah, dem bliver vi nødt til at skal have udlagt. Og så er det altså udlægningen, man lever efter. Og det er det, som mange af os kan synes, at vi ser jo de ortodokse jøder med ørekrøller og så videre, at det er det, som vi godt kan grine en lille smule af måske, og som vi synes er rigid efterfølgelse, altså rigid og tom holden sig til nogle påbud og nogle forbud. Men for jøderne, der er det at tjene Gud, det er det at holde de bud, som rabbinerne nu har lagt frem og fortolket sig frem til. For jøderne siger, at hvis det er sådan, vi vil os selv, så lader vi bare være med at holde de bud, og så er vi jo ligeglade med Gud. Men når vi holder de bud, så viser vi Gud, at det ikke er os selv, vi tænker på, men vi er Gud. Så derfor lever jøderne strengt efter Talmud, strengt efter de spisevaner, som er påbudt i Talmud, og de har deres egen sjælter, deres egen slagter, for at dyrene, som de må spise, bliver slagtet på den rigtige måde, altså ved at hovedpulsåren bliver skåret over. De har renselsesbad i de allerfleste jødiske menigheder, og det vil sige, at kvinderne efter menstruation og efter en fødsel, der skal de renses, der skal de i bad, og man har... Jeg ved ikke, om man stadigvæk har det, men man har i hvert fald praktiseret op imod år 2000, at konvertitter til jødedommen, de skulle i et renselsesbad i synagogen i København. Eller i en bygning i forbindelse med synagogen. De har deres egen begravelsesplads, de har deres egen begravelsesskikke. Ingen kiste må være malet, alt skal være rå brædder, fordi der er ikke forskel på mennesker i døden. Man lægger ikke blomster, som vi hørte tidligere. Man lægger en lille sten, når man og viser på den måde, at man har været og mindes en person. Ægteskab og skifte foregår efter Talmud. Fattigvæsen, det er klart, at man klarer sig noget selv. Man har sit eget fattigvæsen, fordi man vil ikke udsætte fattige for, at de skal spise ikke kosher mad. Jøderne lever helt lukket, og når de får mulighed for at holde synagogudstjeneste, så betyder det, ja, I gør, som I skal, og som I gør hos jøderne, og så skal I bare rette jer efter de danske love. Og det er for eksempel, at de kun må bo i den by, som de har fået ret til, i forbindelse med køb af lejebrev, eller hvad det nu måtte være. Altså, det er klart, at ud af til, der skal de rette sig efter de danske love. Jeg har fået fat i nogle udskrifter fra politiets protokoller fra 1700-tallet. Og når nu jøderne de beder om lejdebrev,
Det kan være en slægtning, det kan være, at man gerne vil have sin... Man er gammel, og nu har man så fundet en svigersøn i Altona, og ham vil man gerne have op her til København for eksempel, og så kan han overtage forretningen eller håndværksvirksomheden. Men her har vi, og vi ser, at hvis jøder ansøger om at komme ind i Danmark, ansøger om lejebrev, så hvis de har nogle gode forbindelser og kan vise frem, at de er rige og driftige jøder, så får de positivt svar, og ellers så kommer der sådan nogle svar, som jeg lige vil vise her. Det er skadeligt at opfylde byen med den slags fattige jøder. Og en afvisning skriver, for at byen ikke med fattige jøder skal opfyldes. Og staden er nok opfyldt med den slags folk, som er fattige og til intet godt er nyttigt. Det er lige ud af landevejen. Og her er en anden afvisning for ikke at forøge fattige jøders antal i København, som er endnu mere skadelige end de, som har noget, skønt alle jøder i almindelighed ikke er byen tjenelige. Og så er der nogle jøder, der klager til magistraten i København og siger, at de bliver, det mener og ryggesløse folk overfalder jøder, ej alene med ordskælden, men med hug og slag samt sten og dønkasten på Københavns gader og pladser. Og det forbydes så i en forordning på 1727. Det sker stadigvæk. Ja, det har vi. Ja, og dengang der kunne vi ikke se det i fjernsyn, det kan vi. Og så er der en ældre herre, der hedder Abraham Aaron Levi, som står i linje 4 der. Og han ansøger om, at han vil gerne have en svigersøn. Han har fundet en mand til sin datter, og der ham vil han gerne have op. Det var hellere at ønske for ham som svar, at supplikanten, altså ansøgeren Abraham Aaron Levi, med alle hans børn og andre des lige fattige jøder, var væk her fra staden, end at deres tal skal blive forøget. Til disse var just de af den jødiske nation, som i særdeleshed er skadelige for indvånerne og befordrer tyverier og draverier. Så er det sagt, så han får ikke en svigersøn op. Nu kommer så et helt nyt kapitel i jødernes historie i Danmark. Moses Mandelson, han lever i Berlin, og han går ind for, at jøderne de skal slå hul i muren indefra, og at det kristne samfund skal tage imod dem, når de går igennem det hul i muren indefra. Det betyder ikke, at jøderne de skal opgive deres jødedom. Det betyder ikke, at de skal for eksempel opgive Torah eller Talmud, men alligevel, altså, de skal modereres på forskellige punkter, mener Moses Mandelson. Han er tysk jøde. Napoleon Bonaparte, ham har jeg nævnt tidligere i 1790'erne, der dekreterer han, at jøderne skal ikke gå med en jødehat eller en speciel jødedragt. De skal ud i samfundet og blive lige med de kristne. Frihed og lighed, som taler han for. Og som jeg også har nævnt, Frederik den 6., han tager imod de tanker og siger, at vi må gøre noget for jøderne. Og så kommer der nogle i forlængelse af de tanker, der kommer der så fra Frederik den 6. hånd nogle reformer, som peger frem imod, at jøderne skal have borgerlig ligestilling. Det får de ikke endnu, men Frederik den 6. han arbejder på sagen. Samtidig med, at han laver bondereformerne, så i 1788, så siger han, kristne håndværksmestre må ansætte jødiske lærlinge. Men et er altså at beslutte sådan noget. Noget andet er at få håndværksmestre til at tage de jødiske lærlinge. Det er en anden sag. Der har jeg en lille sag, købmandssag fra Aalborg fra 1834, som jeg lige skal fortælle bagefter. 1788 igen, jøder får adgang til lavene. Og det vil jo sige, at så kan jøder være med til at bestemme, hvem der skal være med i et lav. Hvilke mestre, hvilke lærlinge, hvilke svende, og hvor mange mestre vi skal have i byen. Men at give dem adgang, ja, det er jo lavene, der skal bestemme det. Kongen han har sagt, nu kan de, og nu må de. 1798, så må man have lov til at gifte sig med en kristen kvinde som jøde, og vi har det første eksempel i 1798.
1799, så kan man blive optaget på latinskolen, og hvornår var det nu, det var? Det var i 1630, at Christian den 4. havde bestemt, at det måtte jøder i Glückstadt. Så her er vi altså lidt bagefter. Cirka 1800, jeg kan ikke huske, om det er 1800 eller 1801, der får jødiske læger lov til at behandle kristne patienter. Og 1802, at askenasiske jøder kan eje jord, og så skriver jeg jævnført sefardiske, fordi de sefardiske, de har kunnet siden Christian den 4. tid, men de har ikke været interesseret. 1809, jøder kan udskrives til landets forsvar. I 1808, der kommer Frederik den 6. med en bestemmelse, der siger, at jøder kan ikke... Det var jo ellers, ville jo ellers være relevant. Men så skriver han et år efter, jeg er kommet på andre tanker. Jøder kan godt bruges i landets forsvar. Jøder må også selv gøre noget. Nu har Christian, eller nu har Frederik den 6. vist, at han har sat noget i gang. Og han, faktisk så har han sat en kommission i gang til at finde ud af, hvordan man ud over de her ting kan lempe jøderne mere ind i det danske samfund. Altså, hvordan man kan sætte gang i emancipationen. Jøderne gør også noget. De opretter en skole, og det er helt i Moses Mendelssohns ånd, at der skal oprettes skoler, sådan at alle jøder, de efterhånden kan lære det sprog, man taler i det land, hvor de bor. For det har slet ikke været almindeligt. Jøderne levede jo i lukkede samfund, og der var ikke brug for at kunne dansk, eller kunne tysk, eller hvor man nu har boet inden. Den jødiske drengeskole, den bliver oprettet i 1805, og det med henblik på, at jøder kan lære så meget dansk, jødiske drenge kan lære så meget dansk, og kan få sådan en dannelse, og finde ud af at lære, at man rejser sig op, når læreren kommer ind, eller at man sætter sig stille ned, eller hvad det nu er. Altså alle mulige kulturelle koder skal de have lært, for at de kan begå sig i det danske samfund. For ellers vil danskerne ikke have med dem at gøre, lærer man drengene. Og succeskriteriet, det er, at man får alle de jødiske drenge igennem, som kommer ind på skolen, og det får man altså ikke, men mange kommer igennem, og de rigeste jøder, de jøder, der har råd til det, opretter et legat, som skal sørge for at give de jøder, der så bliver færdige med skolen, mulighed for at komme i lære og hjælpe dem med økonomien, sådan at de kan lære et håndværk eller handel eller hvad det nu er. Og i 1810, der bliver oprettet en skole for piger, Karolineskolen, og Karoline, det er Frederik den 6. datter, og man vil gerne ligesom vise, at man opkalder skolen efter hende. I dag eksisterer skolen stadigvæk. Den var lige ved at syne hen omkring år 1900. Der var under 100 elever. Men altså, den lever den dag i dag, og den er, drenge- og pigeskolen er blevet slået sammen. Og efter at de russiske jøder så kom til Danmark i begyndelsen af 1900-tallet, der var der lige pludselig over 400 elever. Så det var godt, at der kom nogen og var med. De rettigheder, som jøderne nu har fået i det danske samfund, som jeg har legnet op fra den 6. har givet dem, de bliver så ligesom samlet i en anordning af 1814. Den anordning, den skal vi lige læse lidt af indledningen til, fordi den siger nemlig, I får nogle rettigheder, og I bliver ligestillet på mange områder, på de fleste områder, ikke politisk, men I bliver ligestillet med andre, hvad er andre i borgere i Danmark, hvad arbejde og uddannelse angår. Men vi stiller os nogle krav fra kongerigets side. Vi skal lige læse. At dette forslag er bygget på den, som man håber, retfærdige og billige, det betyder fornuftige, grundsætning, at jøderne i alle henseender bør behandles som statens øvrige undersåtter, uden at der formidles deres religion gøres mindste undtagelse for eller imod dem i henseende til civillovens anvendelse. Altså, I skal have det ligesom de andre. Så at deres religion i ingen måde kommer i betragtning under deres borgerlige stilling, og hverken
betager dem, så skal vi lige lægge mærke til det her, og hverken betager dem rettigheder, som statens øvrige borgere har, eller giver dem friheder, som hende ikke er tilstået. Det vil sige, der stilles krav til jøderne. Det er ikke noget med, at I skal tro, I skal gå, I skal være i lukkede samfund, og så kan I klare det hele selv. I har jeres egen retssystem, jeres egen ægteskabshalløj, og jeres egen skiftevæsen, og alt muligt. Men det eneste, jøderne får lov til at beholde, det er deres egen fattigvæsen. Fordi jøderne vil selv bespise deres fattige og hjælpe deres fattige. Det er det eneste. Ellers så er der, værsgo, I får rettigheder, og vi stiller nogle krav. Og så skal vi lige se, hvad der står, at anordningen den bestemmer også, hvad vi kender, at den mosaiske religion har, at vi agter dansk lov frem for rabbinske forskrifter. Det vil sige, Talmud kommer herned, og danske forhold og love, paragrafer, kommer herop. Og så skal de årligt skrives i mandetal, de her jøder. Og det er derfor, vi ved nøjagtigt, hvor mange der er i den by, eller i København, eller hvad det nu er, hvor de er. Der skal menigheden simpelthen årligt føre mandetal, og det skal de melde til politiet hvert år. Så skal der indberettes om, hvor mange kvinder, børn, drenge, piger, mænd, hvad de laver, hvor de bor. Så skal de indføre et familienavn. Offentlige dokumenter, de skal skrives på dansk eller på tysk, ikke på jiddisk. Jiddisk, det er med hebraiske bogstaver. Ministerialprotokollen skal føres på dansk, og fødte, viede, døde, og så kommer der konfirmeret til også, fordi så, skal lige se, hernede, her kommer nemlig et krav om, at alle jøder, alle jødiske cirka 14-årige, de skal konfirmeres på lige fod med de danske unge. Og den konfirmation, den får en vældig betydning. Nu skal jeg lige have fat i mine noter igen. Den får en vældig betydning, fordi jøderne simpelthen ikke... nu skal jeg finde dem. Ja, fordi jøderne simpelthen ikke kan få lov til at få en læreplads, ligesom, altså uden konfirmation, ligesom danskere, der blev konfirmeret, det gav dem adgang til læreplads og mange andre forskellige ting, så bliver de samme krav til jøderne. Hvis ikke I bliver konfirmeret, så får I ikke adgang til uddannelse, læreplads, I kan ikke aflægge ed, I kan ikke indgå ægteskab, I kan ikke få lov til at drive læring, I kan ikke få lov til at eje gods. Ikke eje et gods, men eje gods, altså eje noget. Så de bliver virkelig klemt. Den konfirmation her, den skal så have en autoriseret lærebog. Det er ikke jøder, der skal skrive det. Den skal skrives på dansk, og det er kristne, der er med til at skrive den, men en af jøderne er altså med og godkender den. Men altså, det er kongen, der godkender den til sidst. De skal stadigvæk søge om at få lov til at oprette en synagoge, og så støder man på, når man læser de der ministeriale protokoller og læser deres dokumenter, jødernes dokumenter fra den her tid, så støder man hele tiden på, at præsten, han skal gøre det og det, og præsten siger osv. Og det er altså rabbineren. Ikke noget med, han skal ikke hedde præsten, han skal ikke hedde rabbiner mere, han skal hedde præsten. Det skal ligne så meget af de danske forhold som muligt, så noget for noget. Og der er mange jøder, som er meget oprørte over de krav, som det danske samfund eller kongen stiller til jøderne, fordi at jøderne er bange for, at det skal, det kan vi sagtens høre, at det skal, at det ligesom skal decimere betydningen af jødedommen. Og det kommer det også til. Det tror jeg ikke, jeg vil gøre ret meget ud af, fordi det kan jeg godt lige bruge noget tid på. Men den litterære jødefejde, der samtidig med, eller året før, den her forordning, den træder i kraft. Ja?
Det vil altså sige, at det er faktisk en dansk konfirmation, vi skal have, hvor de skal lære om Jesus og opdagen. Nej, nej, det er en jødisk konfirmation. Det er en jødisk konfirmation, men man vil ikke have, at de lærer noget, som det danske samfund, ikke, som kristne ikke kan stå inde for. De skal ikke lære noget, der strider imod kristendommen, kan man sige. Nej, det er ikke en kristen konfirmation. Og den lærebog, som jeg nævner, den kan ikke bruges i forbindelse med en kristen konfirmation. Og det er ikke en bar mitzvah. Hvilket? Bar mitzvah. Det er ikke bar mitzvah. Altså, jøderne har en bar mitzvah, og det betyder simpelthen, en bar mitzvah betyder lovens søn. Og når en dreng bliver 13 år, så får han en speciel stilling, nemlig han bliver ansvarlig for sin egen tro. Og det betyder, at han kan tælle med i en minyan, altså i de 10, der skal være til en gudstjeneste. Og der har man så i dag, altså, og jeg kan ikke huske, hvornår man indførte det, men der har man i dag indført, at ja, der skal jo være ligestilling mellem kønnene og alt det her, og så man har ikke kun bar mitzvah, man har også bat mitzvah. Og bar, det er lovens søn, bar, det er søn, og mitzvah, det er loven, og bat mitzvah, det er så en datter af loven, kan man sige. Så jøderne har jo selv været med til også at ændre noget i forhold til den oprindelige bar mitzvah. Men året før den 1814-anordning, og den var altså på vej i over 20 år, men der var stor modstand imod den i det jødiske samfund i København, og Frederik den 6., han måtte gang på gang stanse udvalgsarbejdet, vil man sige i dag. Men altså, han fik den trumfet igennem, og på trods af jødernes opstandelse, så blev den trumfet igennem. Og man siger i dag kalder man anordningen fra 1814 et frihedsbrev. Det synes jeg jo er et mærkeligt, jeg ved ikke, hvem der har fundet på det, jeg synes, det er et mærkeligt ord. Det nok er der frihed, men der er lige så mange krav. Det er jo også set i forhold til andre lande. Hvilket? Set i forhold til andre lande, hvor der er helt andre restriktioner. Ja, så kan man sige, at det er et frihedsbrev. Det er rigtigt. Ja, det var godt, at du lige fik det med. Det er i hvert fald holdt en stor fest i synagogen. Ja, ja, det ved jeg godt. Ja, ja. Og det var 200-året her. Ja, ja, ja. For et lille år siden, der havde man en stor fest i synagogen. Men de jøder, der skriver om frihedsbrevet, de skriver også, ja, frihed til hvad? Når de analyserer paragrafferne, så er de forundret over, at man kalder det frihed, eller at det har fået navnet et frihedsbrev. Men det forlader vi lige lidt, fordi året før, i 1813, der gik Danmark for lidt. Og der var to jøder, som stod meget nær kongen og var hans højeste. Det var finansielt godt. Der har opstået nogle rygter om, at de jøder, de havde skjult en hel masse penge hjemme hos sig. De havde simpelthen penge under madrassen, eller hvor de nu havde det. Og så lidt efter lidt, så blev de her penge skjult, ført ud af landet, og dermed blev Danmark tappet for økonomien. Ja, hvad kan man ikke få ud af sådan noget? Så der opstår en fejde, som vi kalder den litterære jødefejde, den var faktisk en 4-5 år, hvor jøder og kristne ivrigt deltager i en skriftlig debat, derfor litterære. Blikker og Sten Sensen Blikker og Jens Baggesen, to danske forfattere fra den tid, og mange flere, deltager og siger, selvfølgelig kan jøder accepteres og tolereres. Hvad er det for noget? Og de argumenterer. Og så kommer der nogle modargumenter, og så kommer der nogle skrifter fra Tyskland, som er nogle forfærdelige rygter, og så næres det igen af statsbankerotten i 1813, og så videre. Så det kører altså frem og tilbage, og da det er ved at æbbe ud efter en 4-5 år, så kommer den korporlige jødefejde, og det går ikke stille af. Jeg ved ikke, hvorfor man i Danmark kalder det en korporlig jødefejde, fordi det lyder egentlig pænere end en pogrom, men det ligner en pogrom. Den pogrom er bare ikke iværksat af myndighederne.
det var pogromerne langt hen ad vejen i Rusland, Polen, hele, eller store del af Østeuropa og andre steder, hvor man har pogromer. Så det kan være, det er derfor, man ikke vil kalde den en pogrom. Men der kom et antisemitisk skrift fra Tyskland, oversat til dansk, og det satte gang i nogen aktivitet omkring hvad i verden jøderne de skulle være her for. Og så bliver der lavet en stor plakat, som bliver sat op på Børsen den 3. september 1919, og der står ikke smid jøderne på porten, og jøderne betegnes som en pest, og jøderne er skyld i Danmark for ulykker, alle forbrydelser og alt muligt forfærdeligt. Men det er det, der siges, altså det er det, plakaten skal signalere. Og en stor gruppe mennesker samles, og politiet bliver målløse, fordi det er ikke kun pøbel. Altså pøbel, det er dem, der går i det tøj der. Men det er pæne borgere, der ser ordentlige ud, ligesom alle os andre. Og de samles på strøget om aftenen, da det begynder at blive mørkt i september, den 3. september. Og så står de foran nogle store udstillingsvinduer, som er blevet moderne på den her tid, hvor der er udstillet fine ting, og det er en jødisk forretning. Og så begynder de ellers at kaste sten, så på bedste vis, som vi kan se det i fjernsynet, som sidder andre steder fra. Politimesteren har fornemmet, at der sker noget i byen, og kongen er bange for, at det måske ikke har noget med jøderne at gøre, men at det har noget med hans stilling at gøre, fordi han er enevældig, at det er noget med de der demokratiske forfærdelige tanker, der sådan lever rundt om i Europa. Og kongen beder politimesteren tage vare på det her. Politimesteren udstationerer to og to nogle politibetjente rundt om i byen, og de kan slet ikke klare den her hob, der samles og smider sten ind igennem jødiske forretninger på strøget. Og så sætter man militæret ind. Der er flere dage i træk, og så bliver der nogle stillhed, så kommer det igen. Og det var faktisk et helt år. Jødefejden er ikke bare nogle dage, men den breder sig til flere forskellige byer. Vi har ingen eksempler fra Aalborg, men det er ret ubehageligt, hvad der sker. Fysiske overgreb og overfald og pantelånere, der hives ud af hjem og bankes igennem og reddes på et hængende hår. Så det er... Vi er ikke over, selvom jøderne har fået deres frihedsbrev, så skal de ikke tro, de er noget, altså. Man finder aldrig ud af, hvem der har sat den plakat op, og man finder ikke ud af, hvem der egentlig er de skyldige i den her pogrom, som pågår i Danmark. Men man ved, at der er en af jøderne, der bliver hentet af politiet. Han åbner døren, eller han åbner vinduet ud til strøget, og så råber han, kristne hunde! Og så lukker han igen, og det vil man alligevel ikke have. Så han bliver hentet og forhørt og kommer i kasjotten, og så kommer han snart hjem igen. Jøderne, efter det her frihedsbrev, så tilpasser jøderne sig ganske meget. Lidt efter lidt. Jeg har forklaret ordet emancipation. Det er det, de selv er interesseret i, og emancipationen, altså når de lader sig rive ud af den jødiske hånd, så bliver de integreret. Og det er jo ord, som vi kender den dag i dag. Vi snakker om integration, og vi snakker om assimilation. Integration, det er altså, at jøderne de tilpasser sig sådan lidt efter lidt, sådan at de bliver en del af den større helhed, de bor i. De kan så gå ind bag deres lukte døre og være jøder. Det rører man ikke ved, det må de selv om, men altså, de skal være danskere og gøre sig i det danske samfund, mens de, eller når man ser dem, kan man sige. De socialiserer sig, og de integreres. Også så meget, at de bliver en del af det store, pæne borgerskab. Slet ikke alle. Man tror måske, at, og det kan også godt være, at jeg siger noget galt, når jeg siger jøderne og rige osv., fordi der er mange fattige jøder, men der er mindst en fjerdedel af jøderne, der virkelig hæver sig i løbet af 1800-tallet, får lov til at arbejde i det danske samfund, have store forretninger, der svinger sig op
Tuborg bliver anlagt af en af jøderne, og Tuborg, hvad skal man lave? Han prøver med en ting og en anden ting, og det viser sig så, at øl på flasker, det er noget. Og sådan er der mange betydningsfulde jøder, der svinger sig op. Og kun på grund af deres navne, kan man faktisk finde ud af, at de er jøder. De ligner så meget, både kunstnere og jurister og handlende, de ligner grosserere, de ligner danske kristne så meget, at nu er de ved at være der, hvor Frederik den 6. han egentlig tænkte, at det var der, de skulle hen. Men jøderne stopper ikke. Mange jøder stopper ikke. Mange jøder gifter sig med kristne kvinder, og efter dansk lovgivning før 1849, der skulle man, hvis man havde et blandet ægteskab, opdrage børnene i den kristne tro, altså i den lutherske tro, så børnene skal døbes. Mange jøder lader også deres børn døbe. Fremstående jøder i Mosaisk Trossamfund, de lader deres børn døbe, og man kan jo bare forestille sig, hvad de tænker. Hvor de tænker, jamen, så er de forsikret, så går det dem godt, og så glider de lige så stille ind i det danske samfund. Lad os glemme vores jødedom. Eller hvad? Selvom forældrene bliver ved med at være jøder, så er der nogen, der lader deres børn løbe. Familien Trier, for eksempel, som går ind i højskolebevægelsen, er en af de familier, der lader børnene løbe. Men mange gør det. Og lidt efter lidt, altså jøderne får så i 1849 juridisk ligeberettigelse, politisk ligeberettigelse, og lidt efter lidt, så forsvinder det jødiske, kan man godt sige. Rigtig, rigtig meget forsvinder. Og der er nogle jøder, der i dag siger, at omkring år 1900, så er de faktisk så tyndslidte og så få, at der ikke rigtig, vi kan ikke rigtig tale om, at der er et kraftigt jødisk samfund i Danmark mere. Så kommer russerne. Lige se. Nu tænkte jeg faktisk, at vi lige skulle bruge 10 minutter på at tage til Aalborg. Fordi i den periode her, i emancipationsperioden, men også, den var også begyndt allerede før i 1700-tallet, men især i emancipationsperioden, der kommer der jøder, der rejser ud i provinsen og bosætter sig og laver jødiske samfund rundt omkring i byerne. Der bliver synagogelokale i mange byer, der bliver begravelsesplads i 10 danske byer, plus i København. Og en af de byer, som jøderne flytter til, er altså her til Aalborg. Den første jødiske familie kommer i slutningen af 1780'erne, men den familie får lov til at bo i Aalborg og slå sig ned som guldsmedemester, men familien forsvinder altså igen. Vi kan ikke finde dem i folketællingen, der kommer efter 1787. Men så kommer den første jødiske familie, og det er ikke sådan, at der skyller jøder ind over Aalborg. Men der kommer en familie i 1801, og manden, han er købmand, og han hedder Henrik Wolf Bendix. Han er gift, har et barn, og så har han sin svigermor med, og så har han en logerende af den jødiske nation, står der. I 1802, der kommer Sam Philipsen. Han er 29 år, og jeg kan godt sige, jeg behøver ikke at sige alderen, men jeg kan godt sige, at de i 20'erne og 30'erne, alle dem, der kommer, men der er nogle få i 40'erne, nogle ganske få af dem, der kommer som de første 25-30 år, nogle ganske få i 40'erne, og så er der en enkelt på 77, som vi specielt hører om. Og så er der nogle svigerforældre, hvis navne ikke nævnes, men som bare er med familien. I 1802, der kommer Sam Philipsen. Han er enkemand, og han lever af sin formue. Så det vil altså sige, at han låner penge ud. Det er den eneste, jeg kan finde i protokollen i Aalborg af den slags. Så kommer i 1803 Aron Jakob, og han tager senere Sand på. Så hedder det Jakobsen, så lyder det så dansk. Han er købmand og har 12 børn. Han har kone og svigermor, tjenestepiger og handelslærling med. De er alle sammen jøder. I 1804 kommer endnu en familie, Jakob Levin. Også købmand, han rejser igen 20 år senere. 1805, der kommer Markus Lippmann,
1810, Henrik Levin Wolf, de er købmænd alle sammen. Og 1811, Andreas Philip. 1812, Josva de Lemus. Og ham står der om, at han har hustru og børn, som hører til den lutherske konfession. Så han har altså benyttet sig af den mulighed, som Frederik 6. han fik indført. I 1812 så kommer Per Simon, i 1813 Michael Abrahamsen, han slagter, schächter og slagter, står der. Og jeg kan se i protokollen for det jødiske samfund i Aalborg, at de bosætter sig vidt forskellige steder. I Bispensgade, i Skolegade, i Jomfru Anegade, i Ågeskyde, på Vesterå, eller på Østerå, og de bor rundt omkring i byen. Og hvor kommer de så fra? Ja, dels så kommer de fra kongeriget, fra andre byer i kongeriget. De kommer fra Randers og fra Horsens, fra Assens, og så kommer der nogen, det er så dem, der skal have lejdebrev, fordi vi er jo før 1814, og vi er før 1849, så de skal have lejdebrev stadigvæk. Dem, der kommer fra Holsten, Altona og Glückstadt og Friedrichstadt på grænsen mellem, nej, det er også i Holsten. Og så kommer der nogen. Hvad? Nej. Friedrichstadt. Det er Slesvig. Godt, han får ret. Og så kommer der en i Mecklenburg, så kommer der en fra Mecklenburg, og der kommer nogen fra Preussen, der kommer nogen fra Polen, der kommer en fra Frankfurt. Og det er mest en enkelt, der bare kommer. Det er ikke nogen, det er ikke en familie, der kommer. Det er en ægtefælle, som skal giftes med en af Aalborg-folkene. Og hvad laver de så? Ja, der er mestre, der er svende, og der er lærlinge. De er bogbindere, de er hattemagere, de er sadelmagere, urmagere, og så er de guldsmede, og de er bogtrykkere, skrædder, lysestøber, nålemagere, og så er der et par enkelte fabrikanter. Den ene er brænderiejer, og den anden er tobaksfabrikant. Så er der nogle læger, og så er der en hel masse købmænd. Og jøder ansætter jøder, for det er mest praktisk. Så kan de spise sammen, så kan de holde fri sammen, shabbat og helligdagene. Så man blander sig ikke så meget med de andre. De fleste, eller der kommer gennemsnitlig en familie om året i de første 30 år af 1800-tallet. Så det er jo ikke nogen stor, noget stort skyld, der kommer ind over Aalborg. Der kommer en skotte til Aalborg i 1808-9 stykker, og han skriver, at der er mindst 10%, og jeg skal lige sige, at i Aalborg, der bor der i begyndelsen af 1800-tallet 5.500 mennesker. Og så skriver han altså i den her skotte i 1808-9 stykker, der er mindst 10% af byens befolkning, der er jøder. Det vil sige, at der skulle have været 550. Der er måske 10 familier. Om han er dårligt orienteret, om der er andre, der har sagt, ja, vi har så mange jøder, der er mindst 10% eller sådan et eller andet. Det ved vi ikke. Eller om de har fyldt så meget. Ja, men alligevel, 10%, det er jo mange. I en lille bitte by, og hvor stor er byen? Den strækker sig fra Møllepladsen i syd til Bispensgade i nord. Den strækker sig fra Hotel Phoenix i vest til Østergravens Å, og det hedder så Østergravens Gade i dag i øst. Så det er altså et lille bitte stykke jord. Det er en lille bitte by. Så ja, alle muligheder står åbne. Men det jøderne gør, det er, at de flytter ind, finder et sted at bo. Aaron Jacob, der som jeg nævner, kommer i 1800 og hvad var det, han kom i? 1803. Ja, han bosætter sig for eksempel i Bispensgade, der hvor Ypkendans har forretning. Der laver han en stor forretning, og hans søn og sønnesøn overtager forretningen, og de bliver til en stor købmandsfamilie i Aalborg. Der er mange store købmænd blandt jøderne, men der er også en, som kommer i 1823. Han hedder Levin David. Han er 77 år, og han er blind.
og ernæres af samfundet. Så jøderne i Aalborg har altså også brug for at have fattighjælp. Og der kommer flere, som har brug for fattighjælp efterhånden. Anna Mette, ja? Når du siger købmand, ja, mener du så en detailhandlende? Eller ja, fordi, ja. Fordi, modsat en grossist, det er rigtigt, burde jeg sige. Han kan have isenkram, han kan have tøj, han kan have altså en handlende. Ja. Men i protokollen, der betegnes han kun som købmand. Og det er jo fordi, at tidligere var en købmand jo en meget stor, ja, som du siger, grossist, der købte, ja, korn op. Og, ja. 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 Ja, det er rigtigt. Men I kan se her, hvor mange det drejer sig om. 25 familier, ja, 116, 28, 25 og 1834, er der 119 voksne. Det er så talt på lidt forskellige måder, men altså 119 voksne, det er jo så lærlinge, svende, mestre og altså familiefædre, og så er det kvinder også. Og hernede i 1854, der er de 125 voksne. Der bliver brug for ikke kun at etablere sig privat, men også som en menighed. Og jøderne søger allerede i 1807, det er Aron Jakob, der søger ganske kort efter, at lige så snart de er blevet 10 mænd, forestiller jeg mig, der søger han danske kanseli om at få lov til at holde jødisk gudstjeneste i Aalborg. Og der er en anden, der også søger. Og hvorfor, altså om de ikke kan blive enige, eller hvad, det ved jeg ikke. Men kongen får to ansøgninger. Og så skriver han tilbage, ser vi enige om, hvor I vil være, I får kun lov til at have et sted, hvor I holder synagogustjeneste. Og de bliver så enige, og så leger de sig ind hos Lysestøber Levi i Adelgade, og der giver de et vist antal rigsdaler per år. Så det vil sige, at menigheden skal altså lynhurtigt sættes i skat. De betaler skat til det store samfund, men de betaler altså også alle udgifter i forbindelse med etablering af menigheden. Man lejer synagogelokale, og der er den ene gang efter den anden, samtidig flere gange om ugen, så er der generalforsamling, står der i deres protokol. Og generalforsamling, det betyder altså, at det er et almindeligt møde, hvor de diskuterer ting og sager, som har med menigheden at gøre. Da de i 1807 får lov til at holde synagogustjeneste og leje et lokale hos en af jøderne, så de har et privat lokale, hvor de vil holde synagogustjeneste, så har de brug for, at de er bange for, inden ret længe, at de også skal kunne begrave deres døde. Så de køber i 1810 et stykke jord. Det er sådan, at i 1805, der har man flyttet begravelsespladserne, hedder det ikke, kirkegårdene, ud fra Budolfi Kirke og Vor Frue Kirke. Der man flyttet helt uden for byen, derude på Hasrigsgade, hvor de ligger i dag, Almen Kirkegården. Så lige overfor, der køber jøderne et stykke jord, og der går ikke ret mange år, før de køber et stykke jord mere, fordi de tænker, at de nok får brug for, det går godt her i Aalborg, og der kommer flere og flere jøder, og de får nok brug for en større begravelsesplads. De forestiller sig ikke, at i 1854, hvor de er på deres, der er de på deres højeste. Der har de købt ekstra jord, men det sælger de så hen imod århundredets slutning igen. Det har kun været brugt til gartneribrug, og det bliver det fortsat ved med at bruges til et stykke tid, efter at jøderne har solgt det. Så de bliver ikke flere end de der cirka 125 voksne mennesker. De er meget på udkig efter at købe en ejendom. De samler sammen, og de har arvet nogle penge, og der er afsat nogle penge fra en af jøderne, som er flyttet fra byen. Og han synes altså, at det kunne være fint, hvis de kunne bygge en synagoge, men det kan da slet ikke være tale om endnu, altså det magter de ikke. Men de køber i 1844 et hus på Østerå, og dertil hører en have, der ligger bag ved huset. Og de tænker, at de vil indrette synagoge i huset. Det får de aldrig gjort, men de lejer huset ud, og langt om længe i 1860'erne, der får de dog solgt igen, men i den have, der ligger bag huset på Østerå, der bygger de en synagoge.
I 1850 der får de nemlig en ny forsanger og schächter fra Schubin i Polen. Og kan vi lige se. Han ser sådan ud. Der er han ikke så ung, som han er i 1850, da han kommer. Han kommer med frisk blod, og han siger, yes, vi skal have bygget en synagoge. Skal vi ikke det? Vi har nogle penge, og vi er jo mange. Vi er 125, og der er nogle store købmænd, og der er nogle store fabrikanter. Så lad os komme i gang med en synagoge. Man nedsætter en komité, der skal tage sig af synagogebyggeriet, og de finder ud af i den komité, at de vil have MGB-skyld, altså far til den arkitekt, der laver Skagenshusene. De hyrer ham som arkitekt, og han tegner en fin synagoge, og han sætter gang i byggeriet, og han har en mand i byen, konduktør Ette, som holder øje med byggeriet. Ham her, han bliver ansat som forsanger og schächter. Og han kommer fra Schubin i Polen. Og igen, så må man sige, jamen, han kommer ikke og snakker dansk fra første dag. Han snakker jiddisch, og det er jo det sprog, som man i hvert fald de første år, hvor han er her, altså fra 1850, selvom man skal, alt i synagogen skal foregå på dansk, så må det alligevel være jiddisch, sproget er, fordi han kommer fra Polen. Men han lærer selvfølgelig dansk, han har en ung kone med, og de får fire børn, og søsteren til konen bliver ung pige i huset, og vi kan lige se, hvor han bosætter sig. Det var da mystisk. Det er synagoge, det var... Nå, okay. Men... det må man tænke jer til. Det var da ærgerligt, synagogen, den... ja, men så kan vi se den. Vi kan se, der, her er den bombet i 1945. Hvis nu vi står med ryggen til det gamle rådhus, altså vi står nede på Østerå, og så står vi med ryggen til gavlen af det gamle rådhus, det gule rådhus, det gamle tår. Og så kigger vi lige op imod Sallings sideindgang. Derop der lå synagogen. Der var haven, hvor man byggede synagogen. Synagogen indvist i 1854, og der er mange driftige jøder i Aalborg. Blandt andet redaktør Bernhard Reh på Aalborg Stifttidende. Han kommer til Aalborg Stifttidende i 1841, og hans... Den kone, han bliver gift med, hun har været gift med den tidligere redaktør, og han døde så, og så gifter hun sig så med en fætter, Bernhard Reh. Og Bernhard Reh får privilegiet til at føre Aalborg Stifttidende videre, og han banker virkelig avisen op fra en lille bitte ubetydelig provinsavis til en stor avis, der bliver den... Ja, faktisk provinsens største avis. Han laver rubrikker, sådan at der er en indenbys og en udenbys og indenlands og udenlands og kongelige og hvad han ellers finder på. Og han har også korrespondenter. Jeg ved ikke, om det er nogen, han ansætter, eller det er nogen, der bor forskellige steder, som han så får stof fra til sin avis. Og så er han meget politisk interesseret, og han har en meget, meget, meget spids pen. Så han skriver ofte både om det, som jøderne er interesseret i, for eksempel hans pontong om at oprette en pontongbro, det er en af jøderne, Simon Aron Jacobsen, der er Remus Moser der, og Bernhard Reh, han følger op vældig, fordi vi skal have det her projekt fremmet, og han skriver også om, hvordan i Aalborg Stiftelsen, om hvordan synagogen bliver indviet, hvem der holder talen, og hvad der bliver talt om, og den har en lidet pæn plads i et lidet pænt kvarter, men altså det er dog en smuk synagoge, der bliver indbygget og så videre, som skriver han her. Så altså Aalborgs jøder, blandt Aalborgs jøder er der rigtig mange, som påvirker byen, og som trækker på de internationale forbindelser, som de har. For eksempel Bernhard Reh, han har meget familie i Tyskland, og selvfølgelig kan han tale jiddisch, da han kommer op, og han tager til Berlin og holder sig orienteret om den nye teknologi, som kommer
så han kan hele tiden kan sørge for, at hans avis er på toppen. Det samme med Isidohenius. Isidohenius, det er Susanne Brøggers oldefar, og Susanne Brøgger, hun er født af en jødisk mor, som hed Lilian Henius, og som så giftede sig med en ikke-jøde, herr Brøgger, arkitekt Brøgger, og det er så Susanne Brøggers, så hun, man kan sige, Susanne Brøgger er egentlig jøde efter talmudisk opfattelse, fordi hun er født af en jødisk mor. Men Isidohenius, han kommer gående til Danmark fra Polen. Han er en af 16 søskende, og det er med, og lige så snart han har lært at læse og skrive jiddisch, så skal han ud og lære et erhverv, og han bliver så sat i lære hos en søsters mand, som laver brændevin, og det lærer Isidohenius, og han er ikke 20 endnu, han er 18-19 år, da han får job i Strasbourg, langt, langt væk, men altså han kan jo tale både jiddisch og tysk, og han kan klare sig, og han lærer noget i Strasbourg, som han så tager med til Danmark. Han lærer for eksempel, at man kan lave sprit brændevin på kartofler, og at man kan dampkoge kartofler, sådan at de ikke brænder på. Så den viden og den teknologi, han kender, den tager han med til Aarhus, hvor han besøger Elier til noget. Og den dag, den bliver indviet i 1865, efter 64-krigen, man startede på den før, men den indvies efter 64.